Jamen, hej, jeg hedder Lubna, og jeg underviser matematik på Øregård Gymnasium. Jeg hedder Alexander, og jeg går i 3. N. Stemningen på skolen uden jer første G'er og anden G'er har slet ikke været det samme. Det har været noget helt, helt andet. Og jeg kunne forestille mig, at I måske tænker, at så er der sket en masse sjove ting og en masse sjove ballade. Men sådan har det faktisk slet ikke været. 3. G'erne, de har fået hver deres klasselokale. Og de har også fået deres eget område udenfor i skolegården, så ingenting har været, som det plejer. Det har været tomt, og vi har virkelig savnet jer. Altså stemningen her i huset, efter 3. G'erne kom tilbage, er jo ikke at sammenligne med en almindelig skoledag. Fordi for det første har eleverne jo kun kunne være på nogle afgrænsede områder, og for det andet så har vi jo også kun en 15-20 lærere tilbage på skolen. Så der er stilhed. Det er helt anderledes, end det plejer at være, men de har opført sig eksemplarisk, og vi har selvfølgelig fået dem tilbage, for der kan blive gennemført noget mere mini undervisning. Altså det er jo klart, at når vi i frikvarterne går rundt, så er der meget stille på skolen, fordi der er jo sjovt, at kun en tredjedel af eleverne til stede, og der er ikke rigtig nogen aktiviteter udover det, man laver i klassen, som man kan beskæftige sig med i frikvarterne. Det sociale er sådan lidt blevet skåret væk, for eksempel bordfodbold og snak med andre klasser, elever fra andre klasser og den slags kantinen, alt det, det er skåret fra lige nu. Så det mister vi lidt. Jeg vil sige, at frikvarteren har mistet en del af charmen. Det har været en mærkelig stemning. Vi har selvfølgelig forsøgt at gøre det så hyggeligt som muligt, også lærere og vores 3. G'er, men der har ikke været det der sociale liv, som der plejer at være, når 1. G'erne og 2. G'erne også er her. Jeg synes, det har været mærkeligt. Det har været rigtig dejligt at se 3. G'erne tilbage, men det er ikke en almindelig skole. Og der er slet ikke det liv, der plejer at være her. Og når man har kontor lige ude til aflagen her, så må man bare sige, at det er en helt anden hverdag. Der er fuldstændig stille, der er undervisning rundt i lokalerne, men der er ikke det liv og den samhørighed, der plejer at være. Der er slet ikke det fællesskab, som vi er vant til. Arrangementerne på skolen er jo blevet aflyst, hvilket er super surt for os, der går i 3. G, fordi det var ligesom vores sidste fester, som vi har mistet, og sidste caféer og den slags. Men vi har afholdt noget sådan kompensation, kan man sige, for sidste skoledag for eksempel. Jamen normalt, når En dag tilbage-sangen den bliver afspillet på sidste skoledag, så er det jo en tradition, at alle de løber rundt og ligesom fejrer, at det er sidste skoledag. Men i og med, at vi kun var 3. G'erne på skolen, så blev det ligesom meget afdæmpet, den fejring, der blev af det her, den her tradition. Så vi sad ligesom bare i klasselokalet og lyttede til sangen stille og roligt. Altså jeg vil sige, det fællesskab, der har været her, mens 3. G'erne har været tilbage, har været et fællesskab, som de primært har skabt internt. Der er ikke det fællesskab på skolen, som der plejer at være, og det er faktisk rigtig trist at opleve. Vi mangler i den grad både 1. og 2. G'erne. Jeg tror, at det, jeg savner allermest, det er egentlig bare, at alle er her, fordi det er jo det, der skaber livet. Ikke? Altså, det er det, der skaber den der gejst, og man kan mærke energien i huset. Og jeg tror, at det vi alle sammen, eller i hvert fald dem af os, der har haft 3. G'er i de her dage, vi har godt kunne mærke, at vi savner noget liv. Og det glæder jeg mig godt nok til, at komme tilbage. Jeg tror, når man sidder isoleret bag sin skærm derhjemme, så er det kun virtuelle indslag. Og jeg tror i den grad bare, man mangler at se kammeraterne og komme tilbage til skolen. Og måske bare få fornemmelsen af samhørighed med andre mennesker. Det, der er vigtigt for mig, det er at selvfølgelig sikre mig, at mine elever de har det godt. Og det adskiller sig ikke særlig meget fra, hvad jeg normalt vil gøre. Så corona eller ej, så er det altid vigtigt for mig at have en fornemmelse for, hvordan mine elever de har det. Og for mig har det været vigtigt det her med at sikre mig, at vi er sammen og give dem en følelse af, at vi er sammen, og vi nok sammen skal komme igennem det.